jeres, vel? Og det er heller ikke hver dag, at man har hele sin store, sammenbragte og udvidede familie med på ferie. Så derfor så synes vi, at vi vil involvere jer alle sammen. I stedet for bare, at det bare var nogen af os. Så Kirsten, vi har besluttet, at I har meldt jer til en musikalsk workshop. Vi skal have delt folk lidt op. Vi skal have mange drenge herover. Som også er store drenge. Som også er store drenge. Store drenge. Så må vi jo hellere rykke med. Kom her, du skal. Og Lars skal bare blive. Lars skal sidde. Så er der kaos. Og så skal vi have mange piger herover. Er det det samme? Og så dem, som ikke lige ved, hvor de skal sidde, de kan sidde nede på enden dernede. For eksempel dem, som hvis man skal holde på et mindre barn eller et eller andet, så er man lovligt undskyld. Tobias, I til at lægge dig om. Så er det så sådan nu, at I er jo basserne. Så i den her musikalske workshop, så skal I forestille jer, at I er en menneskelig bas. Så I skal sige dum, da du du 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 dum, da du du. Og så når jeg gør sådan her, så stopper man. Det er nemlig mig, der bestemmer. Jeg er dirigenten. Og så er det sådan, at jeres bas, den går i 4. Alt musik, det tæller jo i 4, eller 8, eller 16. Og I skal tælle de 4 gange, når I har talt. Dum, da du du dum, da du du dum. Skal vi ikke være med? Det var svært den sidste, ikke? Nu steg vi lige der i graden, ikke? Gør det